Yes. Jeg sidder og roder med min video. Jeg kom til at uploade min video, jeg havde uploadet i morges. Og hvor er de slet igen. Jeg er tør for chips igen. Den er 20.02. Må lige prøve forfra igen. Og jeg lige får det rykket lidt. Men der er så mange, der er 900 kalorier af det her. Så jeg tænkte mig at lave frikadeller og ris og sådan noget. I aften, det er så tør. Frikadeller lille her. Og så købe kartoffelsalat. Jeg vil gerne have noget varmt. Jeg vil gerne have noget ris og brun sovs og to af de frikadeller der. Så. Men jeg har ikke noget. Jeg begynder at uploade forkerte videoer. Så jeg vil lige fortsætte.